Så har vi også 9 til 1. Ja, det ved jeg sgu ikke. Og hvis, hvis Lyngby så også vinder, så har du 9 til 1. De får jo penge væk, mand. Hvad laver alle de penge det? De formerer sig. Ja. Formerer sig? Ja. Altså, det er sådan et system, som Peter regner ud. De skal spilles på fodboldkamp. På fodbold? Ja. Det er fordi, en af mine venner, han spiller for FC København, ikke? Og FCK skal møde FC Midtjylland på søndag, men de er ikke noget at spille for. Så hvis de er i gang med deres stærkeste hold, dem skal de bruge mod AGF i pokalkampen på onsdag. Så hvis du parer FC Midtjylland som sikker vinder med 4 øvrige vinder, så har du 9-1 i odds. Hvad er det for din ven, du har på det hold? Dan Hansen. Men altså, de taber helt sikkert, og de holder ordentligt fest hjemme hos ham om lørdagen. Hvis vi ligger 8.000, så kan vi gå ned og hente 71.000 mandag morgen. Jeg vil ikke bare satse altihopa på den her jylland. Ja. Hvad? Ja, så tæller skiten på dem som vinder. Nej, overhovedet ikke. Prøv her. Vi satser det hele på det der hold, du siger, der helt sikkert vinder. Det vil sige, mandag kan vi hæve 1 million kroner til os selv. Ja. 1 million? Det er mange penge. Hvad er din kæft og ordentligt lys? Altså, helt sikkert er det jo heller ikke, vel? Altså, hvis Peter siger, det er sikkert, så er det, fordi det er sikkert. Ja. Så skal vi sgu til fodbold. Hvad er der? Ikke noget. Ikke offside i den situation. Morten Bisgaard med en god chance. Værsgo. Tak. Hvad står den? 0-0. Det er klubtørklæde. Tag dem på. Altså. Jamen, nu gør vi det her oven, jo. Tag den nu bare på, Martin. Jeg gider sgu da ikke sidde og ligne en nar. Ligesom os FC Midtjylland, vi har med. Jo. Men nu havde de jo ikke nogen klubtørklæder med FC Jylland, så tag den der på. Jeg vidste det. Den, han ved den slags. Den er stensikker. Det er fandme godt, Peter. Det er skidt. Nej. Hvad det sker der, mand? Han falder jo selv. Han falder selv. Men han rører ham ikke. Der er ikke en skid. Han rørte ham ikke. Er der straffe nu? Nej, det kan der jo ikke være. Dan Hansen skal sparke. Det er der nok alligevel, ikke? Det er ham, du kender, ikke? Jo, altså. Kender og kender. Vi er gået på samme skole. Her kommer Dan Hansen og bolden. Harald, hvad er det, vi skal her? Skal vi snart køre? Hvad? Skal vi ikke finde et sted at spise? Tag noget mad et sted. Hyggeligt sted. Så kører vi.